alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Spider-Man. Som altid må I gerne efter at like og en kommentar, og så lad os hoppe tilbage til spillet. Ja, jeg er her, hvor jeg skal trykke på L1 for at vælge en gadget. Ah. Nå, så netskyderen er en af de ting. Okay, så kan det godt være, det er dumt, jeg har opgraderet den. Nå. Oh. Ah. Awesome. Ah, vildt. Okay. I dag vil jeg faktisk gerne spørge om noget. Selvfølgelig, det vil jeg altid. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne spørge jer om, hvad for et spil, I glæder jer allermest til. I næste år, altså i 2019, og hvis I ser den her video ude i fremtiden. Det var rigtig dumt det her. Ej, det er dumt det her. Det var slet ikke meningen, jeg ville det der. Men hvis I ser den her video ude i fremtiden, og det er 2019, så kan du skrive, hvad du glæder dig til mest i næste år. Eller året efter. Eller, ja, you catch my drift. Hvad så, Spidey? Der er en gut der, der spiller smart. Se, kampfokus. Ham der, han har ikke fattet noget. Åh, den er ikke klar endnu. Okay, jeg smadrede så bare lige alt. Okay, kan jeg nå at sådan smadre dem før? Jeg tror, de kan tilkalde folk nemlig. Ej, hvad var det? Var det en flashbang? What? Sindssygt. Okay, lad os få ham her væk. Det var ikke særlig godt, at jeg ikke sne mig rundt. Bølge 2. What? Der er flere dudes. Kan vi gøre et eller andet smart her? Okay. Okay. Not cool, dude. Jeg kan godt smadre dem ind i hinanden. What? Okay, ham der. Hvorfor skal han spille smart? Okay, de er ret smarte. De er sådan... Nå, så smutter han bare op. Okay, hvor er de andre her? Jeg synes, han har sådan en strømdæmmer. Okay, det virker slet ikke det, jeg troede. Jeg kan ikke lide ham der strømmegunden. Okay, han fik lov til at lægge sig ned. Ham der, hvad fanden? Hvad laver du? Hva? Du skal ikke stå der! Okay, det går ret fint. De der bomber skal jeg tænke. Jeg kan faktisk gribe fat i bomberne og kaste dem tilbage i hovedet på dem. Jeg er ret glad for de der spider... Man lige får sådan en advarsel om, at vi er ved at blive skudt på. Sådan der. Hold dig væk. Du skal ikke skyde på mig. Nej. Ej, der står sådan 2-3 stykker derovre. Kan vi sådan smutte derovre hurtigt? Okay. Nej! Nej! Ej, hvor irriterende. Det var fordi, jeg når hoppede op mod væggen. Sådan. Fokusbjælke fuld. Jeg har bare brug for at proppe liv på det i stedet. Ja, det gør jeg. Okay, hvordan kommer jeg hen til ham der? Hvad ved du, hva'? Jeg gad godt at vide, hvordan man desarmerer folk. Det synes jeg ikke, jeg har fået gjort endnu. Hvad sker der her? De nye dragt har en dragtevne. Giver særlige egenskaber. Hvad var det for noget? Okay, det er hans dragtevne. Okay, what? Nå, så får han hurtigere fokus, eller hvad? Okay. Det er altså ret fedt, det der. I gider ikke have ham, der han står heroppe og skulle skyde mig op fra.
Bare for, vi skal have de her gutter væk, som kan skyde på os med deres dumme assault rifles. Åh, skød han lige hans ven, ham der. Hvad fanden du var? Lækker fyr. Oh, not cool. Okay, ej, så kom ham der. Det er ikke i orden. Slet ikke i orden, det der. Det er for Counter-Strike, du har den der, ikke? Okay. Den der ability, den der webshooter. Er det sådan... Oh, nu er der lige pludselig folk med grenade launchers. Oh, what? Så vælger han bare lige at tæske os. Okay, det kan være, at jeg lige skulle tage chill pill her. Okay, lad os lige komme herop, og så... Oh, sådan kan man også gøre det. Okay. Døden fra oven her. Okay. Hvad ved du? Sådan. Okay. Ah, nej. Det skal du ikke have lov til. Okay. Åh, jeg skulle sige, det er ikke fedt. Det er ikke fedt. Jeg vil faktisk gerne væk. Ja. Nej, jeg vil væk. Oh my god. Okay, det gik ret dårligt der til sidst. Det prøver vi lige igen. Det var fumlen med knapperne, det der. Det var sådan, jeg døde der. Bølge 4. Jeg er også lidt... Sådan. Okay, nu prøver vi bare måske lige at tage lidt mere ro her. What? Og så, det siger jeg så, og så kommer ham der og spiller smart. Ja, okay. He died. Okay, nu prøver jeg lige at bruge den der suit power. Vores kraft for vores demmerlemmer der. Ja, jeg vil faktisk gerne bruge min super ting mod ham der. Nå, det drøg han ikke ned af. Jeg aner heller ikke lige, hvad det var, jeg fik fat i. Ja, lige præcis. Ham der gider jeg ikke at lege med. Var det ikke ham, der rejste sig op igen? Ham der med strømkilen, ham her. Du skal bare ligge derned. Ej, Spider-Man, okay. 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 Det var ligesom lidt sent, jeg opdagede, at det der var på vej. Okay. Lad os lige se, om vi kan komme op og få fat på ham der. Det der, det var bare ikke i orden, fyr. Hvor er han henne? Okay. Jeg tror måske, vi har ham her. Ham der, han skal også bare ikke gøre, hvad han vil. Hvad han er gang i der. What? Ham der, han er stadig i gang. Oh, he died. Okay. Slap af. Okay. Det var klaret jeg ikke så godt. Okay. Vi kan få liv tilbage ved at bruge dragtdævnen her. Ja. Okay, fuld liv. Fiskeskjul. Åh, det er sådan et skjulested. Dem er der måske mange af rundt omkring i byen. Det er der, jeg tror, det er der, man får de der ressourcer. Actually, web down. And someone finally reported shots fired, so I've got officers inbound. Good work. Aha. Ja, så får vi... Nej, vi fik 2. Udfør 10 afsluttere. Okay. Jeg havde faktisk... Der var sådan en bonus ting. Aha.
Fisk has more construction sites throughout the city. Betting their fronts too. Keep an eye out and report in if you see anything suspicious. Okay, så hvis vi klarer de der forskellige steder, så får vi så ekstra point og alt muligt. Men her der skulle jeg lave 10 afsluttende angreb eller hvad? Ja. I den her for at få få klaret den til super construction sites. Super point. Calibrate my mapping software to be more accurate. What? Map post process on photos of popular landmarks should do it. And I know just the one to start with. Okay, vi levelede op, så skal vi lige se. Jeg tror ikke jeg har nok ressourcer til det jeg egentlig gerne vil have. Så nu må vi lige se her. Okay. Har vi det egentlig? Hvor mange har vi fået? Evner. Vi har vi evner her. Nej, hvad har jeg? Jeg har 2 point faktisk. Ud af hænderne på fjender. Vil vi gerne have den? Vi tager den her. Ja, ved du, vi prøver at være sådan en, der disarmerer folk. Bare fordi vi kan, ikke? Det er sikkert sådan nogle kedelige ting at have, men vi prøver det. Okay. Og hvad er der så herovre? Vi er i hvert fald inde i et område, hvor vi ikke har kortet. Det gør, jeg lige skal fikse det. Hvor langt er det fra mig? Okay, det er sådan sygt langt fra mig. Okay, lige meget. Okay, hvad er der så herovre? Good old Empire State. Man, I love this town. Nå, det er Empire State building. Ah, we got a camera. Tryk 18 og søgerne grøn. Okay. That'll do it. Map should be recalibrated. Billeder ting. Okay. Haven't done much photography since quitting the Bugle. Forgot how much I enjoy it. Should keep an eye out for more landmarks to shoot. Man kan så også tage billeder af alt muligt. Okay. Okay, der lukker lige op for alle mulige andre ting man kan. Okay, har det. Det der røde, det kunne meget vel være en et af de der tårne. Kunne det ikke det? Mr. Lee. Hello? Peter, it's Martin Lee. I just wanted to let you know we need a little extra time to get set for May's party. I guess the cake delivery is stuck in traffic. Oh, sure thing. Just let me know when you're ready and I'll swing by. Great. Talk to you soon. Okay. Skulle han have fat i en kage, eller hvad? Hvad i alverden var det for noget? Okay. Lad os lige få fikset signalet her. Sådan. Okay, hvad i alverden er det for en del af byen, det her? Okay. Hvad i alverden? Hvad er det der egentlig? Skal vi lige tjekke, hvad det her er? Hvad er det? Nå, det er måske bare noget, vi kan tage billeder af, eller hvad? Sorry. Eller hvad? Nej. Det ved jeg ikke engang. Hvad er det her for en bygning? Eller er det fordi, jeg kan gå ind i den? What is this? No, I don't know. Hi, Mr. Muggins. This is about the rent. Mr. Parker, it's called, sir. It's your third and final one. Eviction proceedings. Wait. I get paid at the end of the week. I can... Eviction proceedings will start Friday unless your full statement is received by close of business. Good day. Han kan ikke betale sine regninger heller ej. Åh, han stakkels Peter Parker. Nå, hvor har vi den her taske? Er det lige hernede? Det er lige hernede, tror jeg. Jeg kan i hvert fald høre den. Så er den nok bare hernede. Yes. Nå, der er den. Hi, Mr. Lee. Hey, Peter. We're all set for the party, whenever you're ready. Cool. I'm on my way. Aha. Hvad i alverden er det her? I could never give this prototype spider tracer enough range to be useful. But I... Okay, det var sådan en spidersprøns ting. Okay, griner. Okay, der er dæmme langt dernede. Okay. Nå, lad os smutte hurtigt derhen af. Se om vi kan få klaret en mission eller sådan noget. Ah, okay, vi kan også lige fikse det her. Okay. Woo! Okay, det er fedt. Okay, hvordan får vi ham ud?
Ah, man skal sådan lige snyde ham lidt. Sådan. Wow, okay. Okay, den klarede jeg ikke så godt til sidst der. Men vi fik den. Nice. Okay, det var fedt, det der lavede. Det var ekstremt flydende. Så nå, men der var lige en bil der. Den fikser vi da lige. Nice. Okay, jeg er afsted med os. Kan vide, om der er så meget sådan... Hvad hedder det? Kriminalitet i New York i virkeligheden. Sådan at man kunne finde sådan en... Sådan nogle ting der i virkeligheden. Det kan godt være, der er det. Der bor i hvert fald mange mennesker. Okay, 800 meter. Altså, jeg har hørt, at der er mange, der siger, at man har slet ikke lyst til at fast travel, fordi det er så sjovt at svinge rundt. Det kan jeg godt forstå indtil videre. Det her, det er altså ret grineren. Active drug deal. Er det bare helt almindelig drug deal? Okay, stenet. Hej. Åh, okay, det kunne være, at jeg skulle have været lidt mere stealthy. Han er ikke... Det er sjovt. Det der store farmaceutiske firmaer. Det var sådan en joke om det. Men det var ikke helt det samme her. Sig mig, er det penge i deres bagage? Ej, hvor grineren. Ja, okay, der er bare sygt meget cash. Jeg vil egentlig gerne prøve det der med at stjæle hans våben der. Kunne jeg gøre det? Nå, det kan jeg jo godt. Hej. Nu fattede jeg endelig, hvor man gjorde det. Nice, nice. Drugs are maybe my most disliked criminal activity. Definitely top 5. Or bottom 5. However that works. Oh. Den skal vi da også lige have. Det er det der er problemet med sådan nogle spil. Så finder man bare hele tiden ting, man vil åbne. Hvor er du henne? Du er her i stedet, er du ikke det? Hvad så, fyr? Oh, hvad er det her for... er det okay? Det kan være det helt oppe i toppen. Ja, det er det også. Wow, hvad er det her for... Er det sådan et ur? Jeg har aldrig været i New York. Jeg vil sygt gerne til New York. Der er den. Haps. Hvad gør den? Oscorp. Tried mixing up a prototype web fluid at Oscorp while Harry had his internship there. Didn't work. That place has always been bad luck for me. Ja. Hvad har vi her? Kan vi få nye dragter? Der står der et eller andet med en ny dragt. Nu skal vi se her. Er der nogen nye? Ah, der er faktisk en her. What is this? Den er... Aha. Den er god mod, hvad hedder det... folk, der skyder. Okay, den er ret sej, den der. Skal vi se at komme videre? Okay, yeah, vi er godt på vej, ja. Kan vi lande lige... Sådan. Hvad har vi så her i? Okay, der starter en ny mission, kan jeg mærke nu. Hvad har vi her? Mr. Lee's probably in the kitchen getting ready for the party. Ah, er det hans skole, eller hvad? Welcome to feast. Det kan da godt være, det er hans skole. Hvad siger de noget her? Nej, det gør det ikke rigtigt. Eller hvad? Nej, food emergency and shelter training. Ah, det er sådan et sted, hvor man hjælper os fattige og sådan noget. Ah, griner. Hey guys, how's the game going? How's it look like it's going? I'm winning. Get this guy checked for dementia, Pete. I'm crushing him. Well, the important thing is having fun. I have a lot of fun whooping his ass. Okay, de ville nok dem der. May kept Uncle Ben's clothes a long time. It's like he was still looking out for her. At når er det Aunt May, som ejer det her sted måske? Ej, hvor sindssygt, hvis det er. Okay, vildt. Jeg er meget sådan... Hey, Peter. Overfladisk forhold til spillerne. Eller til Spider-Man. Så jeg er ikke sådan super ekspert.
Så I må gerne rette mig, hvis eller skrive ned i kommentarfeltet, om det er hende, der ejer det her sted. Det kunne faktisk godt være, det var det. Hvor er det overhovedet, vi skal hen? Det kan være, jeg skulle have sådan en... 2 meter ned. Det kan være, jeg skulle hoppe derover. Okay, han kan ikke lave Spider-Man-ting, når han er i Peter Parker-form. Så okay, så vi smutter bare hernede i stedet for. Hej. Nå, det er ham med kagerne. Hey, Martin, so sorry I'm late. You were right on time. Just keep her distracted while we get everything ready. You got it. Hey, there's my favorite aunt. Peter, what a nice surprise. Need some help? Yeah, sure. Oh, there are some heavy boxes. No, I mean, not yet. I mean, I came to, I just wanted to talk. Okay. Peter, are you in trouble? Do you need money? No, I mean, I'm a little behind on my rent, but no, I'm fine. Girl problems again, huh? What? No, that's crazy. I still wish you and MJ could work things out. She's a great girl. She is, but... The two of you would make some beautiful babies. Peter. What is it? Come on. You can tell me. These past few years, you helping me through college and working here, and sacrificing so much and asking for nothing. I just wish there were more people like you in the world. He's right. 5 years ago, you walked in here and told me you were inspired by my mission to help others. Now it's you who inspires me. Thank you, May, for everything. Here's for many more years of service. Thanks again for setting all this up. Oh, I just wish I could do more. Well, May's always told me if you help someone... You help everyone. maybe we should send May to City Hall to have a word with the mayor. Oh, I gotta run. Thanks again for the party and everything. It really means a lot. No, okay. Voicemail from Yuri. Chill guy. Check it outside. En mail fra Yui. Hvem er Yui? Hvad? Jeg kender ikke de her personer. Nå, fint nok. Vi smutter ud og ser, hvad der sker. Jeg er faktisk glad for at spille egentlig, selvom jeg ikke ved, hvem folk er, at det ikke er sådan en origin-historie. Ej, hvor ville det være trættende, hvis man sådan skulle starte forfra. Det har vi ligesom fået i filmen og sådan noget. Ej, det ser godt ud, det her. Lækker 4K. Hej, fyr. For hun er en af vores egne, når hun har fødselsdag. Oh, leveler vi op her. Oh. Hey, silent alarm at the auction house holding Fisk's estate sale just tripped. Could you check it out? Quietly? I don't want to make a scene if it's nothing. Fisk's estate sale? Sounds fun. Wonder what the kingpin had hidden in his closets. Okay. Så vi skal over til Mr. Kingpinen igen. Men ved I hvad? Jeg tror, jeg stopper afsnittet her. Jeg synes lige, vi tjekker lidt på vores evner, før vi går videre dog. Fordi nu har vi lige fået et level igen, så jeg vil gerne lige se, om vi kan få noget vildt her. Vi har kun 1 point, eller hvad? Koster 2. Så kan vi slå den i... Hvad er det her? Hvad var den sidste overhovedet? Var det ikke den der, hvor man kunne slå raketter tilbage i folk? Ja, okay. Den vil vi faktisk gerne have. Hey, det er nice. Okay, så er det okay at gå op i det her. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg har set med som altid. Tusind tak. Det er mega, mega fedt, at I vil se med, og det er fedt, at... Jeg prøver at optage det så god kvalitet som muligt. Det håber jeg selvfølgelig, I ser og synes, det er fedt. Og så efter at like og en kommentar, del serien med jeres venner og svar på dagens spørgsmål, og så ses vi i næste afsnit. Hej.